Jeg havde lovet alle at lave en takkevideo. Tilbage i december var der rigtig mange, der stemte på mig i Fjällräven Polarkonkurrencen. Min videoansøgning blev udvalgt som den bedste i Danmark, og det gav så et wildcard til turen. Så det er super svedigt. På næste mandag, den 8. april, tager jeg afsted til Nordnorge og skal være med på den her hundeslæde ekspedition. Jeg har lovet en masse mennesker en masse ting, hvis jeg kom afsted på den her tur. Blandt andet har jeg lovet at tage Pikachu med. Da jeg kun må have håndbagage med, har jeg været nødt til at tømme Pikachu, så han kan være i tasken. Hvis der er nogen, der mener, at jeg har lovet nogle andre ting, og tage nogle ting med, eller gøre et eller andet op på turen, så må de meget gerne skrive hernede under, og fortælle, hvad det er, jeg har lovet, og så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan gøre det, for jeg kan virkelig ikke huske alle de ting, jeg har lovet. Jeg har også lovet en kæmpe stor fest. Den fest, den bliver også til noget. Der er rigtig mange, der ikke har stolet på, at jeg vil holde den her fest. Problemet har bare været, at der ikke er plads herhjemme hos mig selv. Derfor holder jeg en gadefest på et tidspunkt til sommer. Så bliver der selvfølgelig de 15 kasser gratis bajer, jeg har lovet. Og jeg ved, der er en masse derude, som har lovet at give nogle ting til den her fest, hvis den blev til noget. Og I må også gerne lige skrive hernede under, jeg ved, hvem I er. Men den her gadefest, den annoncerer jeg på et eller andet tidspunkt. Så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I alle sammen støttede mig i løbet af konkurrencen. Det var super fedt, I alle sammen var så fucking dedikerede, så jeg kunne vinde den her konkurrence. Jeg tager afsted den 8. april og kommer hjem igen den 14. april. Og så lægger jeg selvfølgelig en masse billeder og videoer op, så I alle sammen kan se, hvor fedt det har været. Check it!